Det her er en lille introduktion til styring af ovnen. Tænd, sluk. Den her. Du kan se den. Det er hvor meget kraft den er i. Den står bare på 50%. Den rører vi ikke ved. Hernede, der er der de to programmer. Program 1, det er det, der bliver brugt til forglødning, altså første brænding. Den stiger langsomt, går op sådan her. Program 2, den går lige op og sådan lige ned igen. Det er den, vi bruger til glasering. Lige nu, der står den på program 1. Heroppe, den der, den kan man ikke se noget på nu. Den siger et eller andet 14 eller andet. Men når jeg nu trykker ned, så siger den 940 grader. Det vil sige, den der, når jeg holder den nede, så fortæller den, hvad den er indstillet på. Gradeantallet, det skal man stille herover. Så hvis jeg drejer på den, så kan I se, at den skifter. Hvis jeg nu skal dreje den op til en glasering, så drejer jeg stille og roligt på den. Og når jeg så rammer 1240 grader, som vi kører med, den er en lille smule sådan der, så har jeg sat temperaturen rigtigt. Her, det er tiden, og nu står den på et kvarter, og den skal op og stå på en halv time, som er her. Så skal jeg så trykke den over. Så kan jeg kontrollere igen. Det er den der. Den står på 1240 grader ved at trykke ned på knappen. Og så er den sådan set klar. Så er det her, det er start og slut. Når jeg trykker ned på knappen her, så starter maskinen, og man kan høre relæet siger klik, og så kører den. Og så kommer den til at fortælle, hvor varmt der er inde i ovnen. Så skal man huske at lukke låget på ovnen, og sørge for, at ventilationen er trykket ned og tændt. Og så luk døren. Yes. Man må gerne slukke lyset herinde. Yes. Fyldning af keramikovnen til glasering. Det vil sige den brænding, hvor vi skal få det færdige resultat. Nede i ovnen, der har jeg sat sådan et stablet materiale. Og der er sat 4. Og så skal jeg finde